Vi har fået bokserne på grillen til aftens kamp nummer 6, sponsoreret af Vigner Trolle. I det røde hjørne repræsenterer det en Lindholm BK, der har vi Mathias Højer. Og i det blå hjørne repræsenterer det HAK, der har vi Christian Bøtkov. Ringen fri, second out, anden omgang. Thank you.
Thank you.
med dommerstemmerne 4-1. Christian Bøtner.